Midt i det hele kommer Charlotte løbende med chokerende nyt. Ja. Jeg har taget dem fra os. Nej. Jeg har set en dag en lille bil, hun holdt på lur. Lige pludselig så er der en, der kommer løbende i fuld fjerde spring bag os, og vi vender os jo om, for han råber af os. Vi har fået registreringsnummer i den bil, ja, smidt med. Vi er lige nødt til at smutte, fordi at, der er nogen, der har holdt og ventet på at snuppe mor. Det er jo ikke særlig smart, når hun har 11 valpe. Og så tager han bare fat i hundesnoren, vi holder af, og så flår han den. Prøver at flå dem fra vores hænder, for vi vil ikke slippe til at starte med. Jeg ringer lige til politiet med det samme. Skal jeg lige se her. Det kan jeg godt forstå. Han er helt oppe at ringe, og han vil bare have dem, og han trækker og flår i mig. Hundene, de står skræmte, og til sidst så vil vi så slippe. Og vi prøver at forklare ham, at det her, det ødelægger det hele for ham. Så rev han med håndholdt fast. Jeg ødelægger for din hund, nu bliver de afledet, dine spørger. Ja, hvad sagde han der? Han vil ikke have fat i ting, ja. Hvad har han tænkt sig? Du kan ikke bare tage hende. Hej, du taler med Nina fra Dyreværnet. Ved du hvad, vi passer nogle hunde for Station City, som er blevet fjernet fra ejere på grund af, at man skulle bevise, om de var lovlige eller ulovlige. Og nu har vores personale lige været ude og gå med hundene, og der er de blevet taget ud af hænderne på dem. Jeg tænkte, for helvede mand, de store fjols.